helt vildt med. Hey, du må måske sige. Nu vil jeg ikke sige noget til Steve, for du skulle da godt nok koncentrere lidt mere, så ved jeg. Ja, det er meget turbulent, og det flytter sig hele tiden lidt. Ja. Jeg tror, jeg lige havde min aftenskaffe og en god tur alle sammen. Tak. Tak. Lige før vi kan være heldige at have den her på returvejen.
at blive skæer med ham, Rosa. Nej, han blev godt nok hurtigt. Hvad så? Tak.
nærmest et trafikkaos her. Ja, han ligger kun 4-7 bag her. Thank you.
ikke rundt med dig, Jens. Langt er du kommet. Okay. Jeg kan lægge et bistik nu på vej på et bjerg. Okay. Ja, jeg tror, jeg har nok en 20-25 minutter, efter jeg er ved at skulle. Lige nu. Ja. Man. Var det også mig senere? Ja. Så Tim, han har vendt det her. Nej, nej. Men, jeg mangler 6 kilometer. Jeg er lidt lavt. Det ser ud til, at jeg kommer til at vende i omkring 1200. Okay. Jeg kom for langt syd om her. Vi ligger lige nok i det blå kryds. Ja, det var godt at kunne ud af den skrænd der. Det kan jeg ikke række til mig. Jeg skal til at begynde på en anden taktik. Jeg skal vente med at starte til Finn starter, så du bagefter ham, så overhale til sidst. Ja. Hvorfor det, Chris? Det lyder bare fint. Det er bare fordi, jeg tror, der er en lidt med det.
var lige ved at dreje af om mod 10. Ja. Ikke god nok den sky, der står foran dig der. Ja, ja. Den er helt ny. Ja, jeg har set. Tim, hvis jeg var dig, vil jeg komme herom. Ja, okay. Jeg tager den her til klokken 4 meter. Jeg er oppe på 7 nu. Ja, det bliver sgu ikke med, lige når du kommer over kanten. Så ved jeg ikke, hvad du skal vinde på. Ja, når du fik til dem, så også en god boble. Og om du starter lang tid efter. Ja, ja. Nu foran dig.
Det er jo uhyggeligt. Hvad for noget? Og vi er jo slut med. Jeg skal lige over en lille etap til sidst. Ja. Tillykke, Bent. Mange tak. Thank you.
tror, det er ham 301, der vinder den af. Ja. Ja, eller Rosa. Jeg må gå den tunge vej udenom. Jeg har sgu godt til at komme henover. Nej. Synes du tager farten af, Bent? Ja, for jeg tror sgu ikke, jeg når hjem. Jamen, du kan se, hvad DDH'en er til vendepunktet. Ja, det ved jeg godt, men jeg ved ikke, hvad jeg så møder herhenne af. Ja, der møder du sgu ikke rigtig noget. Safety first. Du kommer ikke til at møde noget før den knold derhenne. Det er da også højt set herfra. Ja, men jeg har en DDH på 44. Så den skulle lige kunne skyde over lige ved vendemærket. Eller vendepunktet. Okay. Du kan vende af minus 100. Ja. Thank you.
han kører samme højde, som jeg har, Peter, så burde det ikke være nogen problemer. Jeg tror, jeg vil være nødt til, hvis jeg er i top 5. Jeg er på søvn. Ja. Det bliver fandme svært. Det gør det. Jeg tror, der finder en god tank, så går han og venter. Nej, 301 starter efter ham også. Hold da op. Ja, han har bare fået det. Ja. Ja, så er vi nogle andre, vi nøjes med bare at være glade for at komme igennem. Ja. Det er som glad, bare for at få lov at være med. Ja, og det har du fået lov til uden ansøg. Det er jo ikke så rigtigt. Ingen tvivl om, at første, anden, tredje plads, det bliver Finn og 301, og så Rosa. Ja. Så er spørgsmålet, hvad vi andre, vi kan få lov at bruge af, af krummer. Om vi kan få lov at komme i top 5, eller bare top 10? Ja. Sekunder får jeg ham med. Ja, det er helt nok. Nej, det er helt fint. Men så må Rosa og Kammer have endnu mere fart på. Nej. Hans tid, den er gået. Nå, okay. Så du får lov til at vinde. Det skal være flot. Ja, til lykke. Super godt. Ja, hvad er din hastighed, Finn? 180,7. Ja, det er godt nok hurtigt. Ja. Godt. Jeg har fået lagt, kan jeg se. Du står også meget. Men det var alene den oplevelse, jeg fik sammen med Finn ude ved der, hvor ellers havde du vundet over mig. Tillykke begge to. Det er vi kom der i top 5, kan jeg se. Ja, der er et par stykker bagved, der har god fart også. Ja, det er der.
Hvor er det? Jamen, det var da faktisk en god tur alligevel. Ja, det var det. Ole, han gik sgu da også koldt ud, skal jeg se. Ole, han førte en overgang, synes jeg. Han var forrest. Okay. Han lå meget lavt ude efter det tredje vendepunkt. Nå, vi står med Egon hjemme også. Ja, det er flot, Egon. Ja, det er godt. Bent kommer også i der. Flot, Bent. Tillykke, Egon. Og tillykke, Bent. Tak, tak. Ja, lykke. Jo, tak. Janke, han er sgu da godt nok klart på også der. Nu spørges mig, han er højde til det sidste, jeg har. Ja, Janke, han kommer ind og slår vores tro. Ja. Det er fint, at de alle danske her er i top 10 alle sammen. Det kan vi da ikke klage over. Nej, det er fint. Nå, jeg vil sige tak for deltagelse. Jeg vil også takke af. Tillykke, ja, Finn. Det vil jeg også. Godt flot. Ja, tillykke alle sammen. Ja. Hej med jer. Hej. Ja, hej. Hej. Hvor mange du også? Held og lykke. Jeg er halvvejs til 4. Jeg kan se, at du flyver sammen med ham, Lune Vilde. Ja, han stak af lang tid før mig, så jeg har ikke set ham siden start der. Ja, men vi snakkes. Ja, de må da sove godt til alle. Ja, hej. User disconnected, user disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Okay, ja. Ja, det var, ej, nu var det her i eftermiddag, jeg skulle lige prøve at se, om jeg kunne slå min egen tid der, og det var helt umuligt at komme op, altså. Jeg tror, vi var 10 inden, eller 8 eller 10 inden, og jeg var den eneste, der kom afsted, og de to andre, der kom, eller to andre, der kom afsted, de gik ud lige næsten lige med det samme, altså, det var helt umuligt. Termikken var simpelthen af helvede til. Og så en anden gang, der havde jeg sådan set 2,5, næsten 3 meter bobler lige efter, inden start der, ikke? Man skal nok være lidt forsigtig med at sætte medium på alting, for specielt når man er sådan i det moderate område der, fordi så,
så er der altså nogle af boblerne, der er både helt vildt smalle og meget svage. Det var, ja, det jeg to, skal lige have set, hvordan opgaven til morgen den bliver. Ja, fordi